Hej Facebook, hej YouTube, og så hej til alle sammen. I ved sikkert alle sammen, hvem jeg er. Det er Freddy. Jeg har lavet den her video her for at udtrykke om, hvordan det er, på en måde, hvordan det er at være sådan en som mig. Jeg har været ude i en del lort af kriminalitet, stoffer og has, kæmpe misbrug. Men alligevel, jeg står til at skal i retten og sådan noget. Det er faktisk pisse irriterende med mange af jer inde på Facebook. Hver dag så er der over 20, der minder mig om min fortid, i stedet for at minde mig om min fremtid. Min fortid, den kan jeg jo ikke gøre noget ved mere. Det er faktisk pisse træls, at jeg minder mig om det, fordi det er sådan nogen som jeg, der får mig til at falde i igen. Især når der er så mange, der gør. Og det gør faktisk også rigtig ked af os, som har været ude og som kommer så videre. Fordi jeg er kommet rigtig langt, efter jeg er kommet på opholdssted. Og jeg sidder heroppe nu, og klokken den er, jeg skal sove nu, men jeg skal i skole mig til søndag til mandag. Jeg skal sove nu, klokken den har været 5 minutter over 3. Men på grund af, at der er et par bumser, der har skrevet til mig om min fortid og sådan noget der, så det er sådan noget pis, der virkelig kan man gøre mig ked af og sur. Og jeg har skrevet lidt rap om det, og prøv at se, hvor langt jeg er kommet i dag, mand. Jeg har en fucking dejlig kæreste. Jeg har mine forældre, jeg er pisseglad for, jeg har min hund. Der er ikke noget bedre, end hvis man har det godt. Også selvom man har haft en dårlig fortid. Jeg har haft det rigtig svært, men alligevel jeg har skrevet en lille rap om det. Og jeg håber, I forstår mig på. Så jeg prøver her. Det er på 2 vers, og så er der omkvædet med i. Har været en skidt dreng med lidt for lange fingre. Har prøvet en del af det rum, fik beskidte hænder. For lidt tomrum var der ingen der kunne hele. Og mit hjerte det var smadret, jeg i flere del. Har været en skidt dreng med lidt for lange fingre. Har prøvet en del af det rum, fik beskidte hænder. For lidt tomrum var der ingen der kunne hele. Og mit hjerte det var smadret, jeg i flere del. Jo, har været misbrug af stoffer og hash. I en tidlig alder begyndte at ryge stash. Kom på afvinding, det hjalp ikke en skid. For man fandt givet at leve et kedeligt liv. Så blev jeg ældre og sagde ja til opholdsstedet. Kommunen tog mig med, nu står jeg ved livets bred. Det er min sidste chance, så jeg tager revanche. Ændrede hurtigt stil, jeg blev mere stabil. Så fuck jeg haters, der husker mig på min fortid. Jeg er kommet videre og tænker på min fremtid. Har været en skidt dreng med lidt for lange fingre. Har prøvet en del af det rum, fik beskidte hænder. For lidt tomrum var der ingen der kunne hele. Og mit hjerte det var smadret, jeg i flere del. Har været en skidt dreng med lidt for lange fingre. Har prøvet en del af det rum, fik beskidte hænder. For lidt tomrum var der ingen der kunne hele. Og mit hjerte det var smadret, jeg i flere del. Nu bliver jeg snart 16 år, om ikke så længe. Tiden den går og går, og jeg skal bruge mit liv er perfekt. Bortset fra min hjerne, den er blevet defekt. Ja, men det der ikke noget at gøre ved. Har forældre og kæreste, jeg vil tilbringe livet med. Så fuck jeg haters, jeg har hvad jeg skal have. Så fuck nu af, og nu til det laver Freddy boller, okay. Ja, vi slutter af, I kan ikke klare mere. Men den sidste lung, som vi har tilbage. Jeg håber lidt, I forstår mig på. Især det der, jeg bliver snart 16 år, om ikke så længe. Tiden den går, har jeg skal bruge mit liv er perfekt. Og på grund af det pis, jeg lavede, så min hjerne blev defekt. Men det er der ikke noget at gøre ved. Jeg har 2 dejlige forældre. Og en kæreste, jeg vil tilbringe livet med. Så fuck jeg haters. Jeg har, hvad jeg skal have. Så fuck nu af. Og nu til dag, lav Freddy boller, okay. Jeg synes, det lyder så fedt. På grund af, det fortæller, at jeg er kommet videre. Og jeg bare tænker, fuck jer alle sammen. Som bare minder mig om min fortid, sådan noget der. Og det viser det der, og nu til dag laver Freddy boller, okay. Det viser, at han er blevet mere, han tænker sig mere om. Og det er fedt at stå i et køkken og lave boller og kage og drikke kaffe og sådan noget der. I stedet for at sidde på en bænk med nede ved søen og ryge en pind eller et eller andet. Jeg håber, I forstår mig. Og hvis det er, I forstår mig, så vil jeg gerne have thumbs up, eller fanden det hedder på det her like på YouTube, og jeg vil også gerne have del af den videre, så folk kan se, hvordan vi har det. Også der har haft den her fortid her. Du er alt herfra, Freddy. Peace out.